Altså jeg valgte Ribe Katedralskole, fordi de havde en masse tilbud, som jeg rigtig gerne ville. Og der var mulighed for at lave rigtig mange ting ved siden af skolen også. De har en del udvekslingsprogrammer og ting, som man kan lave ved siden af. Og så har jeg også en del af min familie gået her. Både mine fætre og kusiner har også været her. Så det var ligesom bare der, jeg gerne ville hen. Hvad har du hørt om skolen? Jeg har kun hørt gode ting, altså at man kunne være det, man ville være her. Men der var ikke nogen fordomme for nogen, og man kunne bare være sig selv, uden at skulle tænke på en masse. Og så havde jeg hørt en masse om det faglige, det der med, at der var en masse gode lærere, og der var god kemi mellem eleverne og lærerne. Me allevolo in prudenza unatica. La tica es en kaverne. Altså forholdet mellem eleverne på tværs af årgangene, det er rigtig godt. Der er ikke nogen klasseskel, hvis man kan sige det på den måde. Og 3.G'erne er ikke onde mod 1.G'erne. Hvis jeg skulle anbefale den her skole til andre, så ville jeg nok lægge vægt på det sociale bånd, der er imellem alle elever på skolen. Og så det gode faglige niveau, der er. Altså det ligger virkelig højt, men lærerne er også gode til at få med.